Hej igen og øh, velkommen til på søndag der er der folkets klimamarsch og øh, der skal vi udvise at vi er rigtig rigtig mange som vil have at klimaet er allerøverst på politikernes dagsorden når det er at vi alle os vælgere går ned og sætter vores stemme øh, den 1. november. Bagefter så skal politikerne mm. til dronningrunde, og der skal de finde ud af, hvem er det, der vil levere mest på den grønne omstilling. Hvor er det, man kan danne et flertal? Og øh, det er bydende nødvendigt, at de grønne partier de får et flertal. Ellers så får vi ikke den klimapolitik, som vi gerne vil have. Hej, mit navn det er Frederik. Og mit navn det er Karoline. Og i dag der kommer vi til at gennemgå nogle af de ting, som der er sket hen over den sidste uge. Og... Øh, selvfølgelig øh, med en stor opfordring til at komme med til Folkets Klimamarch her på søndag. Jeg synes, det er ret vigtigt at starte ud med at sige, hvorfor er det, det er vigtigt, at vi i den næste regeringsperiode får en ambitiøs klimapolitik. Man kan sige, at den næste valgperiode kommer formodentlig til at strække sig over fire år. Det vil sige, at det går ind over 2025. FN's klimapanel har sagt, at i 2025, der skal verdens udledninger toppe. Det er ligesom der, hvor det er på de, den, den korte bane og de her reduktioner, der er allermest afgørende for, kommer man til at overskride gradsmålet, kommer man til at overskride gradsmålet. Og i Danmark, så kan man jo se, vi har faktisk egentlig gjort det modsatte af, hvad videnskaben fortæller os, vi skal. Fordi vi har lavet en hockeystav. Vi har simpelthen skubbet, skubbet reduktionerne ind til slutningen af tid. Og det skal vi jo have, have formået at rette op på nu og her. Og der begynder at være enormt kort tid til 2025. Og lige nu, der ligner det ikke, at Danmark øh, er på vej til sit 2025-mål. Og det ligner heller ikke, at vi er i gang med at nå vores 2030-mål. Det er ikke bare os, der siger det. Det er både Klimarådet og Constitu, der siger, at vi er længere væk, end vi burde være. Så det vil sige... Det her med, og den her historie med, at Danmark er i gang med at klare det rigtig godt, og er øh, på den rette vej med den grønne omstilling, er sådan lidt forfejlet, fordi det går alt for langsomt. Øh, og det skal bare op i tempo. Altså, vi snakker her om nogle fysiologiske øh, processer, nogle biologiske processer, du bare ikke kan forhandle med. Så det handler ikke om vores utålmodighed, det handler simpelthen om klimakrisens udvikling. Ja, der var en, øh, en forsker i, jeg tror det var debatten her forleden, hvor at, øh, der blev sagt, øh, at altså, øh, de her klimaforandringer her, de kommer til at true øh, vores livsgrundlag, og det øh, på, på en sådan skala, at øh, inden for et par hundrede år, jamen så vil øh, gennemsnits, øh, gennemsnits, øh, havstanden stige op til, øh, til 15 meter, mm. øh, hvis ikke mere. Og øh, det er rigtig skidt for Danmark. Ja, det er det, og også fordi vi har fået forleden, eller forskerne har kigget på, at det vil være urealistisk og kystsikre hele Danmark. Og det vil sige, så skal vi lige pludselig begynde at vælge, hvor er det, vi kystsikrer hende, Hvad er det for nogle huse, der så ikke bliver reddet? Hvad er det for nogle øh, skoler, hospitaler, øh, kystrækninger, vi simpelthen ikke kan... På 15 meters øh, ja. havvand, så er så det bygningen, som de stod i den dag, ja. øh, den er væk. Ja. Altså det er... Danmark kan ikke klare det her, de her klimaforandringer, fordi Danmark ligger så lavt, som vi gør. Mm. Der skal simpelthen gøres noget. Vi har det ældste monarki i verden, og hvis vi vil fortsætte med at have det, så skal der altså ske noget nu og her. Og derfor er det den her valgperiode, hvor man virkelig har muligheden for at skulle gøre det Det, er det her, hvor co 2 ledningerne skal toppes, så der skal ske noget mm. godt. Det var bare lige for at få det sat på plads. Ja. Jeg har tænkt noget af det, vi skulle snakke om, det blandt andet er bl.a. Øh, Blå Blok og hvordan de har på det sidste begyndt at melde ting ud øh, og omkring Moderaterne, fordi at, mm. åh, Moderaterne står til at få øh, rigtig meget indflydelse, ja. måske i hvert fald. Ja. Så men skal vi ikke bare starte øh, med, med Blå Blok og bare lige give et hurtigt øh, rundown på, hvordan ja. øh, de hen over de sidste par, par uger, eller den sidste uge, som de, er de, de, de begyndt at melde nogle ting ud. Vi havde øh, Jacob Elvind Jensen og Venstre, som der kom ud med et øh, klimaudspil. Ja, og det talte vi jo faktisk om sidste det gang. gjorde vi. Ja. Øh, hvor de vil finansiere det med 60 milliarder kroner mm. ved at sælge Ørsted. Der har været nogle eksperter, der har været ude og gå i rette med det, i forhold til, at det her det er ikke øh, penge, man bare sådan får ind i statskassen, altså du mister jo også en indtægt i, i Ørsted ved at gøre det, men det, that aside, så hvis man kigger på øh, selve indholdet af udspillet, så kan man sige, at det er meget øh, cherrypicking, hvad de mm. så lige vælger at gøre, men rigtig meget, der går ind i teknologi, og rigtig altså meget, forskning. der går ind i forskning, ja. præcis. Der er ikke nogen svar på hvordan vi omstiller transportsektoren Udover at vi sætter nogle ladestænder op Der er ikke noget svar på hvordan vi omstiller landbruget Og der er heller ikke regnet på reduktionseffekterne af de her tiltag Som er jeg det sige. der gælder altså. ja. det, er jo, det er jo hardcore millioner af tons ja. CO2 vi, vi sidder og tæller i Og det er der jo en grund til Fordi det er de her tons CO2 der, der varmer ja. opvarmer luften Og det kan man sige det har de ikke engang givet at regne på Og det siger måske lidt om ambitionsniveauet for den plan der. Ja, og det man kan sige, og det, det der skræmmende det er, at Venstre er dem, der har den øh, mest vidtgående øh, mm. klimaplan i Blå Blok. Selvom den er øh, super uambitiøs, så er det den der mest øh, vidtgående. Øh, det, det der sådan bliver ved med at blive slået på fra øh, mange af partierne mere til højre for Venstre, det er jo sådan noget som Atomkraft for eksempel. Mm. Øh, og øh, det har lykkedes, øh, det har lykkedes de her politikere her virkelig at, at, at få sagt det mange gange, sådan, så der er nogen, som der måske ikke ved så meget om energipolitik, som nu også tror på, at Atomkraft rent faktisk er en klimagevinst for Danmark, mm. selvom at det vil være et kæmpe tilbageskridt for den grønne omstilling, hvis man nu begyndte at, at så sige, at vi skal faktisk ned ad den atomkraftvej. Og det er jo fordi, vi har satset på vedvarende energi øh, i form af vind og sol. Det er det, der skal bære vores energisystem øh, videre øh, og gøre os øh, energi uafhængige. Altså som planerne er lige nu, så kommer vi til at have meget mere strøm, end vi selv kan bruge øh, allerede om otte år. Så har vi ikke brug for at producere øh, mere til vores eget forbrug. Øh, vi skal selvfølgelig producere mere, fordi at vi ved, at Danmark øh, har Nordsøen som øh, blandt andet, hvor man kan bruge, producere enormt meget energi øh, i, via vindmøller ude med havvindmøllerne, øh, til hele Europa. Men øh, det er. Det vil være totalt forfejlet øh, at, at gå den her atomkraft øh, vej. Øh, og jeg tror også, altså det som de her. Øh, jeg hørte Pernille Wermann, hun sagde i debatten her. Øh, forleden, så sagde hun man skulle ikke øh, gennemføre et, et vist tiltag omkring landbruget, altså øh gøre noget der, simpelthen fordi, at øh, det ikke vil kunne, øh, kunne betale sig øh, okay. at gøre det. Ikke? Så, så man skulle simpelthen bevare øh, den økonomiske sammenhæng der. Øh, og hvis man fører det argument over på energisektoren, altså Pernille Vermund siger, vi skal have atomkraft. Atomkraft er meget dyrere end vindenergi. Det er en enorm stor investering, man skal lægge øh, med det samme, øh, for at få øh, lavet et atomkraftværk. Øh, der skal være en enorm stor investeringsvillighed fra investorer til at gøre det, og så er vindkraft meget billigere. Så sådan, de her argumenter, som man hører fra f.eks. og Pernille Vermund, de hænger bare på ingen måde sammen. Man siger det ene på det ene tidspunkt og det andet på et andet tidspunkt, mm. når det lige passer. Mm. Og ja, i forhold til klimaet, så er det her med atomkraft her, det, det er en enorm... Øh, det, er en, det kan ikke hjælpe os, fordi øh, atomkraftværk tager, øh, i hvert fald i Europa, kan det tage helt op til øh, 20 år eller mere, hvis det bliver øh, forsinket, øh, at bygge, og vi har meget, meget få år til at løse øh, den grønne omstilling, så vi skal altså have nogle øh, virkemidler, som der virker i det her årti her, øh, hvis vi overhovedet skal have en chance for at forhindre havmandsstigningerne, hvis vi skal forhindre, øh, at, øh, at klimaet øh, løber løbsk. Mm -hmm. øh, så det er bare for at sige, det er simpelthen ikke nogle rigtige løsninger, de kommer med, når de siger, at vi skal etablere atomkraft i Danmark nu her. Ja. Det tager simpelthen for lang tid. Mm. Og de penge, som man vil bruge ekstra på det, det kunne man altså bruge på mange flere vindmøller, eller solceller, eller noget andet. Der ja. også godt at sig selvforsyning. Så man skal gøre sig selvforsyning. Ja. Altså, der er begyndt at blive udviklet en masse læringsteknologi, man begynder at sige, at den her biomasse den skal ud, og i stedet for så skal vi bruge noget, nogle af de efterladenskaber, der er på markerne, og man har regnet på, at det kan man godt bruge. Hvis man har nok vind og sol, så kan man brænde efterladenskaberne på markerne markerne af, øh, når der er, vind og, og, og vinden ikke blæser, og solen øh, ikke skinner, øh, og så får energi på den måde. Øh, mm. derfor. Og der ikke er noget problem. Altså, der er ikke et behov for atomkraft, men det er for de her øh, politikere, som der jo ikke vil den grønne omstilling, men som har fundet ud af, at man kan sige det her, og så få det til at lyde, som man gerne vil. Det siger de ligesom, ikke? Så... Det er blevet en lidt øh, lang øh, svej og det var slet ikke meningen, at vi skulle komme, mm. komme derhen. Men det, det kommer rigtig meget på, øh, at der er unge øh, i dag, som der mm. øh, simpelthen tror, at atomkraft det kan være en del af løsningen, for det kan det bare ikke. Så, mm. Hvis det kunne, så ville, vi jo, så ville vi jo gå ud og sige, at man skulle støtte det. Mm. Hvis forskerne og eksperterne sagde, at det her er noget, der virker, så ville så vil vi som klimabevægelse jo også stå bag det. Men mm. det siger de, det ikke kan. Mm. Så, godt. Skal vi komme videre til at snakke om moderaterne? Jo, øh, jeg tænkte også lige, konservative, bare lige at konservativet var lige hurtigere at dem, fordi øh, der kan man jo sige, jeg tror, mange går med, med den der historiske kasket på, at man har lært, at konservativt ligesom er det grønne borgerlige parti, hmm. øh, og de havde nogle bevægelser sådan i starten af nullerne, der ligesom... Det er mange gjorde, år siden. Ja, øh, at, at de har fået det der på sig, og jeg tror, derfor var der mange, der sad og sådan har ventet på, at, at konservativet ligesom kunne komme med et eller andet form for, for grønt udspil. Uh, og det eneste, vi faktisk har set fra dem, uh, de har ikke nogen uh, klimapolitik, de har ikke nogen uh, generel klimaplan. Uh, det eneste de er kommet med er et tiltag, der skal gøre, at boligejere får nogle flere penge, hvis mm. de uh, energieffektiviserer deres huse. Jeg vil kunne få masser af penge til, til mit hus, lige at få lagt noget rockul op eller sådan noget, uh, men det er altså nogle støtteordninger, der findes i forvejen også. Klart, og det er uh, virkelig, virkelig i, i små skala uh, størrelsesordninger. Ja, og det er heller ikke dem, der ejer husene, der på den her måde har behov for uh, den her håndtrækning, men der er mange andre områder, hvor man kunne bruge pengene bedre. Ja. Så det er ikke der, hvor det rykker, det helt store, og så har de i dag været ude og flagge, at de også vil øh, gå ind i det her med en biodiversitetslov mm. øh, med bindende mål, ellers noget, som de i 2020 sagde, at de var imod, øh, da støttepartierne, det vil sige SF, Radikale, eller, øh, Enhedslisten og Alternativet ligesom var ude og sige, vi vil gerne have en biodiversitetslov og have kæmpet for det, der var konservativet nej, det... Den skulle ikke, vi skulle ikke prøve at kopiere klimaloven over til noget med biodiversitet. Ja. Det siger de, det vil de gerne have nu. Øhm, og så vil de sætte 600 millioner af til naturgenopretning, og 300 millioner af til kommunal vild natur. Ja. Øhm, og man kan sige, de ja. penge, altså hvad, hvis vi skal lige sådan sætte det i perspektiv hmm. størrelsesordensmæssigt. Ja, det er jo nok ikke så meget jord, øh, man kan købe for de penge. Eller sådan, det, er jo det er jo selvfølgelig noget, men det er jo, i forhold til, øh, at det er den her biodiversitetslov eller naturloven, som øh, vi og en masse andre organisationer øh, ligesom har, har øh, arbejder for, hvor det hedder 30 procent. Mm, øh, det, det kan man jo ikke nå mm, med det her. Så, så, så Det man skal have konservativt til at svare på, det er jo, hvor meget af landbrugsarealet skal udtages til øh, naturarealer. Mm, det er det, det, man skal svare på. Og ja. Det med at sige pengestørrelser i stedet for 600 millioner, det lyder måske øh, højt, men det er ikke og i nærheden af, øh, den her den her størrelse. Nej, for at sætte det lidt i perspektiv så siger øh, Alternativet jo 100 milliarder kroner i, i deres ja. præcis i deres landbrugsudspil ja. som skal omstille landbruget og som skal skabe mere natur ja. til, til Danmark, ikke? Øhm, og det er jo lidt det er lidt en anden størrelsesorden. Det kan man dem sige. dem har de også finansieret, så det det, er ligesom, det handler lidt om viljen til hvor mange penge vil man egentlig sætte, sætte ja. af til det, ikke? Ja, helt sikkert. Men helt sikkert, jeg synes også at vi skal tale om Moderaterne. Ja. Cool. Lad os uh, hoppe videre til dem så. Um, og grund til, at det er vigtigt at snakke om dem, det er jo fordi, at uh, Lars Løkke Rasmussen, uh, som er partiformand, uh, jo altså stod til, uh, var det 11,5 procent mm. af, af stemmerne her i uh, en af de sidste målinger. Ja, uh, jeg synes, det går lidt ondt i maven, fordi at, uh, når man ser på, hvordan Lars Lykke Rasmussen, uh, som statsminister i tidligere regering, uh, har, uh, har ageret, uh, så får man i bange af ja. uh, Enten så uh, ja. Det har ikke været godt. Nej. Æ, tilbage, æ, da Lars Rasmussen var statsminister, der æ, fjernede han jo det klimamål, der var for to, 2020, mm. som den tidligere røde regering havde lavet. Æ, fjernede simpelthen og sagde, det, det, det når vi ikke. Ja. Eller det vil vi ikke nå. Ja. Æ, og, det, ja. Så der, ja, der er meget, der pege på, at han ikke er mm. ø, klar til at skulle levere på klimaet. Man kan sige, bare mellem 2015 og 2019, der lavede de 40 forringelser af mm. forskellige art på, på de grønne områder, ikke? Øh, og man kan sige altså, Lars Lykke, han kommer fra et landbrugsparti, han kommer fra Venstre, mm. som øh, jo for alt i verden vil og forsøge at beskytte landbruget. Det er også derfor, at de nu har været ude, og så prøvede de lidt, de prøvede sig lidt af med det her med en CO2-afgift på landbruget, men så sagde de, ah, ja. det skal bare ikke være på biologiske processer, hvilket betyder, at det skal bare ikke være på dyreproduktion. Men det har de så lige sagt, at det Klart, mm. Men, men der, der er nogle ting i moderaterne, som ligesom trækker lidt spor af, at de kommer over for venstre, ja. og nu prøver at være lidt mere woke, men går man ind i øh, deres øh, grøn konsekvens, hedder det, så er det altså øh, rigtig mange store ord om, hvor vigtig klimakrisen er. Rigtig få tiltag. Ikke? Altså det eneste, noget af det eneste konkrete, de kommer med, det er en CO2-mærkning, en offentlig CO2-mærkning på ting. Ja. Det er, øh, at man skal bruge... Øh, hvad kan man sige, statens indkøbskraft til at være grøn, også noget, der allerede er på dagsordenen. Øhm, og så at så åbner de op for atomkraft også, ikke? Eller sådan, så, mm. så de har kun tiltag i, sm i småtingsafdelingen, og så åbner de den her meget, meget uhyggelige flanke over til at sige, når vi skal bare tale om atomkraft, så behøver vi ikke at tale og det, om så meget Og endnu. det vilde er faktisk, de har jo tydeligvis set, at, der, at det her med atomkraft, det er noget, man skal, skal byde ind på. Men det, de siger omkring atomkraft, det er, at vi skal ikke have noget atomkraft i dag, vi skal ikke have den atomkraft, vi har i dag. Mm. Det, det er ikke den slags atomkraft. Uh, så det er på ingen måde det samme, som Nye borgerlige siger. Eller sådan. Så jeg tror, hvad de siger, det, altså de, det, de siger, det er, at de vil gerne have de næste typer atomkraft Sådan altså nogle smeltede saltreaktorer eller thorionreaktorer, uh, som er sådan nogle, der kommer om 20 eller 30 år. Og ved du hvad? Det er de helt ret i. Mm. De typer reaktorer er, er det, det er ikke den samme type teknologi. Altså, det, er, det er en helt anden energiform. Mm. Uh, de kan noget helt andet. Det er en helt anden skala. Man kan lave dem mm. som små reaktorer og alt muligt. Jeg tror, at det kommer til at være genialt, øh, når vi øh, har fyldt vindmøller og solceller øh, op, sådan så vi har den strøm, vi skal bruge øh, om øh, 30, 40, 50 år, så kan det sagtens være, at der kommer en bedre teknologi. For eksempel de her thoriumreaktorer eller saltreaktorer. Øh, det kan sagtens være, at de er bedre. Det finder vi ud af til den tid. Men lige nu her der har vi et problem, der skal løses. Og den her atomkraftteknologi, som Moderata siger, at de, de kommer ind på, den kan vi diskutere om 30 eller, eller 40 år. Ja. Så det er derfor, vi kalder det en farlig flanke. Øh, og inden Frederik kan nå at komme helt ned i sit ja. hul omkring øh, atomkraft, ja. så, så tror jeg også, det er væsentligt at lægge mærke til, hvad det er, der sker hos moderaterne, øh, når man spørger ind til deres øh, grønne politik. Fordi det er der efterhånden en del mennesker, der har gjort. Og det de siger er, øh, de var lige ved at skulle lave et udspil øh, omkring det. Øh, men så kom der simpelthen en valgkamp i vejen. Ja. Øh, så de vil gøre det efter et valg. Og det, man jo beder folk om, der, det er, at man beder folk om at stemme i blinden. Ja. Og man kan sige, øh, jeg er jo i den overbevisning at var Lars Lykke en reel grøn politiker? Havde han været en grøn statsminister? Han har været statsminister to omgange i det her land. Ja. Han er gavet i politik. Så havde han gjort det. Så sad den her politik på ryggraden. Ja. Så havde han ikke behov for at bruge et halvt år på at udtænke helt den. Helt sikkert. Og så havde de forslag, der ligger inde på Moderaternes hjemmeside, set helt anderledes ud, end yes. de gør i dag. Yes. Så det er med det grundlag, at vi kan sige, lige nu er Moderaterne ikke noget grønt parti. Ja. Og jeg tvivler også på, altså, hvis de ikke kommer med noget udspil inden øh, valgdagen, så er de det heller ikke. <laughs> Nej, jeg tror også størrelsesforholdene går lidt forkert uh, hos Lars uh, Lykke Rasmussen. Han sagde det her med, med avocadoen her for lidt siden, mm. uh, hvor han siger, at ja, det. Uh, det, det er jo meget værre at spise avocadoer, der er flået ind et eller andet sted fra, end at spise uh, uh, noget som helst uh, konventionelt uh, produkt fra, fra det dansk landbrug. Man de, de de kan slet ikke sammenligne de to ting, fordi oksekød øh, i, i dansk landbrug er mange gange mere klimabelastende end selv den værste avocado. Mm. Så det, det er totalt øh, uden. Øh, ja. Så det, der er Lars altså helt øh, forkert på den. Og hvis det er sådan, at han ser på den grønne omstilling, og tror på, at de ting, som andre laver i udlandet, de bare er naturligt bedre, så øh, kommer han til at få det utrolig svært ved at skulle lave en grøn omstilling i Danmark. Fordi yeah. sandheden er jo for eksempel, at det danske landbrug ikke er bedre end Polen, ikke er bedre end Slovakiet, og så videre. Mm. Så der er øh, virkelig noget, at Lars Løkke Rasmussen han skal læse op på, øh, hvis han rent faktisk skal øh, kunne være med til at, at levere på, på klimakrisen. Så hvis man skulle, jeg vil helt ærligt sige det, hvis man sidder på midten og sidder og tænker, øh, jeg vil godt stemme på et parti, der, der er blot eller som der i hvert fald øh, kan være i begge lejre, øh, så er Lars Løkke og, og som også er grønt, så skal man ikke stemme på Lars Løkke Rasmussen, så skal man stemme på Radikal Venstre. Ja. Enig. Sådan er det. Der er, ikke, der er ikke så meget andet der. Man kan ikke sætte sin stemme på Lars Løk Rasmussen, øh, hvis, man, øh, hvis man mener øh, det grønne seriøst. Mm. Jeg ja. Ja. tror, du, det var det. Var det ikke nok omkring øh, Moderaterne? Det synes jeg. Mm. Så har vi jo øh, her under valgkampen øh, lanceret en lille øh, minikampagne mm. øh, med i Sammenvirke, og Råd for Grøn Omstilling og en Grøn Undvækstbevægelse oh. øh, omkring at skulle tage den store samtale med mor og far mm. eller med, med andre. Øh, vi kan lige vise den her. Ja, den store klimasamtale. Mm. Ja. Og det handler simpelthen om, at øh, man har kunnet kigge på, hvor stor effekten egentlig er af... Nu er jeg meget ked af, at den er blevet sådan lidt sløret. Ja, det er rigtigt, men øh, jeg tror, det kommer igen øh, okay. på et eller andet tidspunkt. Øh, men øh, hvor, hvor stor en effekt det egentlig har at, at tale med sine nære og bekendte omkring og øh, omkring klimakrisen, hvorfor man, man stemmer efter det. Øh, det kan noget helt andet, end når man hører de politiske debatter, hvor der ofte bliver gravet skyttegrav. Øh, ja. Og det er det, vi egentlig gør, fordi man kan sige... At klimakrisen på trods af, at det er jo politisk er et helt vildt hot emne. og der er rigtig mange danskere. Eh, faktisk har vi fundet ud af i dag hele 44 procent af danskere, der mener, at det er det vigtigste her til eh, noget af det vigtigste her til valget, Så eh, er det jo også tabubelagt at skulle tale om klima. Man kan det, selv få det ret ubehageligt, man ja, ja. kan mærke, at stemningen i rummet kan blive ret ubehagelig, ja. eh, når man bringer det på banen. Og det vil sige, det er ikke noget, vi som sådan nødvendigvis har et sprog for, og det har vi prøvet at gøre op med. Fordi vi ved, at der er rigtig mennesker, der, mange mennesker, der sidder og er bekymrede uh, rundt omkring ude i landet. Ja. Så den kan også findes uh, inde på... Online? Ja, præcis. <laughs> uh, Mellemfaldig Samvirkes side. Ja. Uh, der kan man gå ind og finde den, og så læse nogle tips and tricks til, hvordan man kan komme i gang med den klimasamtale, som skal være med til at rykke de afgørende stemmer på tirsdag over på uh, et flertal, der egentlig vil uh, det grønne, og ja. kan føre Danmark igennem en grøn omstilling. Ja, og der er masser af gode ting. Øh, sådan, hvor, er det, man, hvor, hvor, hvor er det godt at kunne tage den her samtale hen? Altså for eksempel, øh, er det noget man så spiser, eller når man går en tur, eller hvordan omlødes? Og øh, hvilke ord kan man ligesom starte med, hvis det er, mm. er angstprovokerende? Øh, øh, jeg ved selv, øh, at det kan være rigtig angstprovokerende også at tale politik generelt med øh, familien, fordi nogle gange så har man altså familiemedlemmer, der, der er en anden overbevisning øh, end øh, en selv. Heldigvis, så klimaet, det bør være noget, der går på tværs af politiske skæld. Mm. Om man er blå eller om man er rød, så bør det være noget, man, man bekymrer for sig for. Så øhm, selv hvis man har en onkel, som der måske er lidt, lidt borgerlig i det, så øh, er det altså super vigtigt at få taget den øh, samtale øh, med vedkommende. Mm. Så det er ikke fordi, at onkler nødvendigvis er klimaskeptisk eller noget i den stil. Jeg siger ja. bare, det kunne... Ja. Og det er også det, der rykker hele det politiske landskab, kan man sige. Det er, at, at klimabekymringen er så bred, som den er. Yeah. Øhm, og det vil sige det er også øh, væsentligt, at bare at få nævnt øh, klimakrisen og få gjort folk opmærksom på, at det er så i de her afgørende år, at det ligesom gælder. Jeg tror, det var Christian Tulsen Dahl, som der på, i sidste, under sidste valgkamp virkelig mm. blev påvirket af, at datteren blev øh, vegetar. Mm. Og så var det sådan, okay, hvordan, hvordan hater man, DF hater normalt på klimafolk, mm. hvordan hater man på, på vegetar, hvis ens datter selv er vegetar? Det er umiddelbart svært. Ja. Så øh, det, det betyder rigtig meget at få tale med sine forældre, og så påvirke dem øh, til også at, øh, at gøre noget for klimaet. Yes. Vi har også noget andet. Vi har også noget andet. Vi har nemlig lavet en øh, lille ny flyer, øh, som er kommet rundt omkring forskellige steder i landet. kan lige prøve at vende den om her. Med øh, det, som man kan se her, er grafen fra klimakrav.dk, øh, hvor man kan se, hvilke partier, der har stemt ja og nej til øh, de forskellige tre krav. Yeah. Og den er der blevet printet sindssygt mange af. 100.000 i alt faktisk, som skal spredes ud øh, omkring i det danske land i øh, den sidste uge her. Så har man fået sådan en i sin postkasse, så er man altså en af de heldige 100.000, der øh, kan få lov til at øh, se på dem godt. Hvem er det egentlig, der støtter op omkring de her tre klimakrav af partier? Hvor kan jeg med, med tryghed sætte min stemme? Øh, og vi kan jo lige så godt afsløre her, at de eneste to partier, der har 100% kandidater, der har sagt ja til de her tre krav, det er Alternativet, og det er øh, Enhedslisten. Ja. Så øh, det er jo rigtig væsentligt at have i mente. Øh, står man med de to øh, og har, har dem i hovedet, og så, de vil i hvert fald de her minimumskrav, som vi har sat op som en masse grønne organisationer, ja. så, øh, så skal man bare øh, stemme ud fra det. Ja, og øh, der er jo også øh, en række partiledere, som der har øh, sagt ja til øh, kravene. Vi havde også en hel tid i, øh, på for, øh, på, i Berlingske øh, i øh, søndags, hvor vi havde billeder af de her partiledere her og den her graf her, mm. sådan så at alle også kan se det, også over i øh, måske det mere borgerlige øh, lejre. Mm. Og øh, det var øh, det, de billeder, der var, det var Sikander Sidig, Maja Villalsen, øh, Sofie Karlsen-Nielsen. Francisca Rosenkilde og Pia Dyr, okay. så det vil sige de fem partier, Enhedslisten, SF, Alternativet, Radikal Venstre og Fri Grønne, som der var på på den her hele side her, hvor vi ligesom sagde, at de her partiledere, de har sagt ja til vores krav øh, om at skulle gøre noget ved landbruget, transportsektoren og finanssektoren inden 2025, så vi mm -hmm. også kan levere på det her 2025-mål, som der bare er så brændende vigtigt. Ja. Øh, så det var bare lige for at, også en opfordring til at, til at vide, at de her partiledere, de, de har så altså sagt ja. Øh, og man formoder, at partierne derfor også øh, støtter op ja. øh, om, øh, omkring det. Og en lille sidste note omkring alternativet er jo, at. Det der er spændende ved dem er, at lige nu, der ligger de øh, omkring spærregrænsen nogle gange lidt over nogle gange lidt under ja. de forskellige meningsmålinger, der kommer. Øh, det, man har kunnet kigge på i forhold til, hvordan flertallet kommer til at ligge enten på rød blok eller på blå blok, ja. er at alternativets mandater kommer til at være afgørende for, øh, hvor tungen på vækstskålen ligesom ligger. Ja. Øh, og det vil sige. Og det har selv Socialdemokratiet indset. De har begyndt at kaste en kæmpe lovestorm over på Alternativet, i håbet om, at de ligesom kommer ind over de her 2 procent, ja. og kan sikre et rødt flertal. Fordi som meningsmålingerne ser ud lige nu, så er det kun Alternativet, der kan sikre de ekstra mandater, som vil gøre, at det kan blive et rødt flertal. Men ja, og det er jo også ret væsentligt at have i minde, når man går ned og stemmer på tirsdag, fordi vil man gerne have et rødt flertal, så skal man ligesom sætte krydset et sted, som også sikrer det røde flertal. Og det tror jeg er en, det er en eller anden form for langt mere strategisk og kalkulerende måde at, at stemme på, men som ikke desto mindre er afgørende for hvem er det, der sidder øh, og har muligheden for at danne regering efter et valg. Men jeg tror også, øh, altså lige før øh, valget, der var vi ude med den her opfordring til Alternativet, og så til de andre øh, mindre grønne partier om at skulle slå sig sammen. Øh, og det var jo fordi, at vi øh, var bange for, at der ville komme et øh, stemmespil. Nu ser det ud til, at altså, flere af de her partier har jo, øh, lagt sig selv ned og gået ind i Alternativet. Det, jeg tror altså, det har virket, fordi ja. man ser virkelig en samling i Alternativet, og man ser, de hopper i meningsmålingerne. Så jeg, jeg tror, der er sket noget der, øh, og jeg er overbevist om, at de kommer, de kommer ind de, de har i hvert fald øh, virkelig fundet kampvejsen til det, mm. og øh, man må bare ønske øh, held og lykke på, øh, på tirsdag. Fedt. Jeg tror, at øh, vi er færdige. Vi må hellere til at runde af. Ja, yeah, det var det. Tusind tak for det, at øh, I så med eller lyttede med, og øh, snakkes snakker vi så bare ved på et andet øh, tidspunkt, og øh, have en rigtig god øh, valgkamp, og vi ses på søndag til Folkets Kimmermars kl. 13 på Slottspladsen i København og alle mulige andre steder. 15 rundt. Omkring andre steder i landet. Øh, ja, for lige præcis rigtig mange steder <laughs> i landet. Så øh, vi ses. Okay, hej. Hej.